Næh. Hvad laver du? Keder mig. Og derfor har vi lavet den her video, der hedder Kedelig lørdag aften. Keder os på en lørdag aften. Og det tænker I nok. Niklas, jeg troede, du sagde, at du ikke sit hjerte ved, om det er mig. Det tænker I nok. Men du vil ikke vise selv på game. Hold kæft, det gør jeg nu. Ja, for vi har lavet vores egen kanal. Ja, hvor vi er sammen. Ja, og vi har også hver vores kanal. Min kanal hedder Asger Andersen, og hans hedder... Du skal sige det. Hvad du hedder, du sagde? MC Zombie D. Hvad skal de søge på for at finde den egentlig? Lige prøv at tjekke hurtigt. MC Zombie D. Hvor nu man ser det henne? Der. Du hedder MC Zombie D. Okay. Zombie D. MC Zombie D. Hedder du GTA? Nej, jeg hedder Asger Andersen. Stort A. Og så bare små bogstaver med A. Nej, med SGER. Og så stort A igen. Eller mellemrum stort A. NDERSEN. Og Twitch, de har lige verified os på Twitch. Så nu er klokken ikke mere end kun 7:30. Wow. Så forsvandt lyset lige. Vi har bare lige rykke mikrofonen. Tester lige. Hvis I kunne høre det, så virker den. Skriv i kommentarerne AM, hvis I kunne høre det der. Så noget Asger ikke fatter, det er, at man altid sætter video igennem, før man lægger den ud. Der er også sådan en hjulet, der er jo i midten, og så er sådan nogle plastikdæmser udenom, og så min fod fast derinde imellem det der. Først også med Sammen hver dag. Jeg står op og går på job. Jeg ryger mig larm hver dag og tænker, det er på tide at stoppe, men det hele går jo nok. jeg underholder så godt, mand. Right. Lad os se, hvad folk har skrevet på min video. Meget god video. I hørte det selv fra mesteren. Jeg ved ikke, hvad mesteren er, men det er okay. Han er meget ved jer. Så venter jeg nu fastlig barn i boksen. Der løber til at få tjenkpapir, der er for langt til kiosken. Hvad vi kan finde på YouTube. Så Niklas i huset. Nej, så Asger i huset. Jeg er også i huset. Når vi er blevet til Radio FM, eller hvad, så vi har musik. Rullemand på første dag. Ej, det siger jeg fedt. Rulle rundt på druk hver dag. Jeg har en sang, vi skal høre. Shit! Shit! Accept. Ikke. Sky. Der var mange med fælles interesser, indtil du krydsede af, rev en tilbage. Nej, godt. Til isnibbold. Jeg er en Rev, jeg bor i en skov. og jeg har en bande, som jeg yndrer med. Men en lille John til at handliggøre en gang af slæden Laver du? igen. Når han er fuld, han kravler ned i soveposen, ned i soveposen, ned i soveposen, ned i soveposen. Hvad laver du? Så er det, vi skal lige forklare, hvordan sådan en her opstår. Sådan en gummidæmser. Det kan godt være, at der er mange folk, der tror, at det er jo til nerfguns, men de skyder med sådan. Og så tror jeg, det bare 30 km langt ud i luften. Men det er det faktisk også. Grunden til sådan en her, så sætter man den lige på den her måde.
Og så gør man sådan der. Bum! Bo, 2 rev i en skov. Ja. Bo, 2 rev i en skov. Bo, 2 rev i en skov. Jeg gør det bare. Hvordan? Nå, den skulle helt ned. Se, folkens, nu kommer der 3D. Er I klar? Du kan slet ikke se skuddet. Det fløj det så hurtigt. Det fløj bagved igen. Hvor er det? Heromme et sted. Det er her. Fløj seriøst hele vejen deroppe, bare på grund af at skyde ind med kablet. Tror jeg. Folkens, det var bare 3D, og vi ved så meget også godt, hvor det er hen. Skud. Asger, hold nu kæft. Det ved vi godt, Nicky. Hvor er det? Jeg tror, vi ved det, Nicky. Det ved vi jo ikke. Ja. Det ved vi jo. Ja. Hey, this was Mom. Where's your dog? Vi ved her meget, hvad du sidder der. Vi ved godt, hvor det er, mand. 2 sek. Nej, se det er 5 skud af. Så vi siger 3, 2, 1, Vi afbryder med en lille kort forsinkelse, men mens vi finder skuddet, så skruer vi lige op for musikken. Ha' det godt og hør til musikken. Inside the realm of the young and old and bold, going in waters where nobody else has gone before. I'm willing to go uncharted, feeling it so calm. I'm feeling myself all the time. Sometimes I gotta remind myself that I am free. Okay, alle sammen. Vi afbryder med en lille kort meddelelse. Hvor er skuddet? Vi prøver at finde skuddet, men imens så kan I bare høre til det fulde dejlige musik. I gør. Og vi afbryder, og vi sætter i gang. Jeg har fundet det! Vi skyder lige på klokken. Vi skyder lige på klokken. Jeg magter ikke blive efter skud længere, mand. Nej, fuck det. Hvad laver du? Ingenting. Laver du ingenting? Kan du sgu ikke se, om vi kan streame bagefter? Jo, okay, alle sammen. Tak fordi I gad os med. Ja, Peace. out.